Velkommen til et idrætsprojekt af Simon, Rasmus, Johan og Stig, som handler om sundhed. Vores problemformulering lyder følgende: har sundhed noget at gøre med uddannelse? Og i så fald, hvilken forbindelse har de to ting til hinanden? Det har vi kigget lidt nærmere på i følgende opgave. Men først skal vi snakke om mad og energi. Når vi mennesker spiser noget mad, så kommer det ned i fordøjelsessystemet. Så optager fordøjelsessystemet energien, og vi får energi ud i kroppen. Hvis så vi spiser for meget, så sætter den her energi sig i form af fedt på vores fedtdepoter. Ja, og som vi kan se på dette diagram, har folk med kort eller ingen uddannelse større sandsynlighed for at blive overvægtige, i modsætning til dem med længere videregående uddannelse. Rygning. Som vi ved, er rygning skadeligt for ens lunger, så hvis man ryger, sætter tjæren sig i lungerne, og man får dårlige, svage og sorte lunger. Som vi ligeledes kan se på dette diagram, er der også en sammenhæng mellem uddannelsesniveau og rygere. Det kan vi se, at der er klart højere antal rygere, der ingen uddannelse har, i forhold til folk med længere uddannelse. Og nu tænker vi så, om der er en sammenhæng mellem fysisk helbred og uddannelse. Når de med lavere uddannelse både er overvægtige og ryger, og som vi kan se på grafen her, er der en klar sammenhæng. Årsag. Det første spørgsmål, der må melde sig på banen, når vi hører de statistikker, er, hvordan det hele kan hænge sammen, og hvordan borgere med en kort uddannelse ryger mere og lider generelt mere overvægt end borgere med en længere uddannelse. Spørger vi sociolog Margit Welsing Groth, vil hun svare: en sund livsstil er en mere naturlig del af hverdagen for højtuddannede, og de ved mere om, hvordan man undgår overvægt. Hvis vi derimod spørger sociologen Nanna Mick-Meyer, vil hun svare: det at holde vægten er i høj grad en dannelsesproces, fordi det handler om at behovsudsætte. Det ligger meget eksplicit i uddannelsessystemet, at hvis du laver dine lektier, bliver du belønnet på skoleårets slut. På samme måde handler det om at behovsudsætte på madområdet, hvis man vil holde vægten. Den store forskel på de to er således, hvorvidt det forekommer naturligt kvæg større viden på området fra de højtuddannede side, eller om det er fordi, at de veluddannede simpelthen kan se det hele i et større perspektiv, og derved kan afholde sig fra at leve usundt. Hvilken anskuelse er så den rigtige? Er der overhovedet en lige til årsag? Vi vil her i gruppen tilslutte os Nanna Mick-Meyers anskuelse, da man de seneste år har kørt utallige kampagner i alle medier med budskab om at leve sundere. Et eksempel på disse kampagner kunne være 6 stykker frugt om dagen kampagner. Dette mener vi fjerner argumentet om, at de højtuddannede har mere viden på området. Dog kan man sige, at de to sociologer for så vidt er enige om, at de højtuddannede har bedre betingelser for at undgå overvægt kvæg deres uddannelse og de miljøer, man i forlængelse af den vil blive en del af. Spørgsmålet, om der er en egentlig og direkte årsag til, at hyppigheden blandt lavtuddannede, som er overvægtige, gennemsnitligt er større end ved højtuddannede, kan besvares med, at vores to sociologer i hvert fald er enige om, at de højtuddannede har bedre betingelser for at undgå overvægt. Dog er de jo enige om, hvilke forskelle der er udslagsgivende. Endvidere har vi filosoferet over, om dette kan være en god forretning for samfundet. Og som vi ser her på diagrammet med arbejdslivet for en højtuddannet og arbejdslivet for en lavtuddannet, har de cirka et lige langt arbejdsliv. Bare forskudt fra hinanden, fordi de lavtuddannede starter som elever lige efter folkeskolen, og de højtuddannede først starter med at arbejde en del år senere. Det der bare er at de højtuddannede får en gennemsnit højere løn, det vil sige flere skattepenge, hvorimod de lavtuddannede får en lavere løn og betaler mindre i skat. Og det der er der på sin vis ikke noget galt i. Men når de lavtuddannede så samtidig har flere sygdomme, som skyldes overvægt og rygning, er dette hurtigt et problem for samfundet, og dette mener vi, at vi som stat og nation skal være med til at afhjælpe. Dette har vi jo også set konkrete tiltag på fra statens side, som for eksempel fedtskatten og priserne på tobak, som hele tiden stiger. Konklusion.
Men noget har altså vist sig, at signalværdien falder i meget bedre jord hos de lavt uddannede end de højt uddannede. Og som vi hørte tidligere, er eksperterne jo også enige om, at dem, der har en høj uddannelse, har simpelthen lært at skelne og kritisere deres kilder bedre, end dem, som ingen uddannelse har. Derfor kan man sige, at som vi så i Super Size Me, hvor vi blev præsenteret for Mississippi, hvor en tredjedel af deres befolkning er svært overvægtige. Der kan vi udlede, at den tredjedel af Mississippis befolkning må være lavt uddannet, hvis man tager ifølge vores eksperter i hvert fald. Hvis man ser på de højt uddannede, er de altså vokset op med en form for selvbeherskelse, som fortæller dem, at de nok egentlig i bund og grund ikke burde leve den usunde vej. Hvorimod de ikke uddannede, eller bare dem, der er lavt uddannede, i højere grad er lyststyret, og derfor har mere tilbøjelighed til at vælge Burger King og McDonald's frem for så meget andet, der kunne være sundere. Der er altså tale om en forskel på want to have og need to have, som vi også støder på i filmen Super Size Me. I filmen virker det nærmest som om, at den amerikanske fastfood-producent McDonald's prøver at presse sin mad og sine super size menuer ned over den amerikanske befolkning. Og ser man på det her igennem vores eksperters øjne, giver det jo rigtig god mening, at det er de lavt uddannede, der i første omgang byder på menuen. Så på baggrund af denne fremlæggelse kan vi altså konkludere, at der er en direkte sammenhæng mellem folks uddannelse og deres livsstil.